hvor er det trist. Det er simpelthen så trist. Ja. Hvad er det, der er trist? Det er det med Michael Jackson. Ja. Det er så trist og så absurd. Ja. Det er helt vildt. Jeg er helt vildt langt folk, de har simpelthen så travlt. Ja. Hvorfor kunne det ikke bare lade ham være i fred? Ja. Jamen, så går folk rundt og siger, at han er pædofil. Så viser det sig, det var han så ikke. Så er der så et rygte, der hedder, at han begik selvmord, fordi han ville undgå de der This-Is-It-koncerter. Så kommer der en film ud, der viser, at Michael Jackson, han var på toppen, og han kunne sagtens have gennemført de der koncerter. Ja. Det er simpelthen så strengt. Ja, det er simpelthen folk har så ondt i røven. Ja. Det er bare fordi, han er et geni. Ja. Et misforstået geni. Ja. Og det er meget som med det, du siger, ikke? Ja, det er det. Altså, det er meget med misforstået, ikke? Ja, det er så misforstået. At man har travlt, ikke? Det er det virkelig. Ja, det. Og der er også nogen, der siger, at han var nære.